Og velkommen til den her video. Headhunter Gameren her. Vi er tilbage med endnu en Advanced Warfare. Elite! Vi fik sådan okay godt i den her. Vi fik 2 elites. Det er rigtig ikke noget, jeg kan bruge til en skid af lidt tøj der. Velkommen. Altså, så er vi tilbage igen. Jeg har lige varmet op, som jeg vil gøre, fordi ellers spiller jeg ikke godt. Selvfølgelig gør jeg det. Men ja, næste gang jeg går til Prestige, der bliver den der jeg unlocker. For den, jeg savner den helt seriøst, man. Det er jeg fucking gjort. Synes jeg selv i hvert fald. Ja, så vi bliver... Den her bane her, der er ikke stadig nogen fucking domination. Det synes jeg er lidt irriterende. Og ja, jeg har en elastik på armen i dag, fordi jeg tror faktisk, at vi giver lidt held. Jeg har sådan lidt med at tro på lykketing, men det er for det meste armbånd og alt det der. Hvis uret er pillet af, fordi det irriterer mig. Der var ikke nok plads. Team Deathmatch. Team Deathmatch. Ja. Så kører vi. Altid den her vej, det synes jeg i hvert fald. Det plejer jeg til at gøre. Side domination. Bare stå lige her. Ja. Bare nogle der forbi af. Wow. Mange synes det er lidt noob og knife, men jeg er sgu ligeglad. Jeg er forret en selv, som man siger. Så mangler 100 100 skud. Kom nu her. Så nej. Nej. Jeg får reddet ham, mand. Kan noget spille, der skal redde mig? Prøv at skulle lige. Nej, jeg vil prøve at skulle lige den. Jeg kan tåle. Der var en der. Der var også en der. Nej. Nej, forkert. Den der. Enemy UAV online. UAV is online. Jeg har kun dræbt en via sådan. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det hedder. Men ja. Headshot. Det er det, mand. Hvor har jeg ikke tilbage ved UV, mand? Hvis der skal... Jeg har fået Overwatch på min... hvad hedder det på min... i CSGO. Så jeg kunne godt overveje at se, om jeg kunne lave nogle Overwatch-videoer. Jeg skal bare lige have fundet ud af... jeg skal bare lige have fundet ud af... om... hvad der har været, og wallhack, aimhack, griefing og... alt det der. Ny rang! Nice. Som jeg fortalte nogle af mine andre episoder, at jeg beviste med min rekord var... Det har jeg ikke fået gjort. Men jeg kan vise jer efter den her. I må også meget gerne like videoen og kommentere, om I synes det er godt eller dårligt det jeg laver. I må også meget gerne begrunde, så jeg kan gøre noget bedre. I hvert fald. Det vil jeg sætte stor pris på.
Wow. De skulle dønne på sig jo. Nej. UAV is online. Sådan der, så op her. Og så han her, ned der, og så han, og så, nej kom, og så bare videre, fuck mig til nej kom igen. Det er lucky as fuck, man. UAV is online. Og så ned her, og så han der, og så, nå pis. Så en der. Så er der en der, du. Så kører skillerbroren her sgu igen, du, med sine gamle skills. Over hernede der. En her er nogen, der kommer en. Der kommer to. Yo, we can activate this. Op her. Men lige op her. Og ned, mand. Reload. Hvem på dem? Jeg ved ikke, hvor det er. Der var en. Så man facepuncher mig lige fjeset, mand. Wow. Sådan der. Nej, det skete bare ikke. Yes, sir. Så er det bare videre. Den her bane her, der ligger det faktisk ikke i starten. Fucking dejligt. Optager, ja. Det der må lige undskylde. Jeg skulle bare se, om jeg havde trykket på den rigtige knap. Det havde jeg så. Det er fandme fedt. Der er en gang, jeg siger, at jeg glemte at trykke på knappen. Og lige brugt en time på bare ingenting, man. Men skal jeg have fundet et redigerprogram? Jeg ved ikke lige helt. I må meget gerne skrive i kommentarerne også, hvis I kunne foreslå om I kunne foreslå et redigeringsprogram. Det vil jeg blive meget glad for. Jeg har også sagt i en af mine tidligere videoer, at jeg vil lægge en link op til en af mine venners Facebook-side. Det fik jeg heller ikke gjort. YouTube er den der, men sgu ikke min vens Facebook. Den kom op. Sådan der. Au! Fuck. Ja, man. Den her overpowered as fuck. Nej, så blev jeg last. Nej. Hvorfor lige mig? Hvor er der gluk det der shit, man. Tror jeg magter det, man. Kommer bare mig røv. Tror jeg magter. Okay, 24-11, det skulle da meget godt. 24-11, det skulle da meget godt. New rank. 70-1 er med rekord. Og det var seriøst. Build up. Det var i med den her våben der asemet. Altså. Jeg bruger ikke den der, fordi den er minus i accuracy. Og jeg synes, mindre accuracy, så skal man bare ikke bruge det, synes jeg altså. Jeg kunne godt tænke mig at skifte den her ud, for jeg bruger den aldrig. Jeg kunne godt tænke mig at bruge... Fanden... Ja, vi prøver sgu en KF5.
Pisse noget det ikke. Så stick your enemy. Your enemy. Men jeg skal ikke bruge syntekst. Jeg skal bare have ingenting på. Mit ja. Detroit. Nå, hvilken våben skal vi skal bruge? Vi skal bruge KF5. Ja, så se. Ja. Magmax kommer ikke op i dag. Jeg optog det i går. Og så ville jeg så uploade den i dag. Men så finder jeg ud af, at halvdelen af min skærm der er der ikke. Så den filmer halv skærm. Hele skærmen er der. Men skærmen har rykket sig på en eller anden mystisk måde. Så der skal lige have fundet ud af det. Det er mærkeligt, virker stærke, men det er dårligt at optage program. Men ja, det skal vi nok finde ud af. Enemy UAV online. Der var lige nogle par stykker her. Nej. Kan I se, jeg skal med det sæk, mand? Det kommer nu. Prøv at se det, mand. Kan I se mig? Nej, pis. Na. Hvor er de? Oh my god, det hedder jeg bare. Ja, så der var en der. Det er noget værre. Jeg tror først. Okay, det er lidt dårligt igen. Går bare ind her. Kom så. Hvor er de? 100 p. Der var. Wow. Jeg fik ingen af dem. Jeg fik 100 sidst. Det er jeg ikke mere. Så det er bare med ASM time. Det er dejligt våben. Sådan der var den galt, mand. Når jeg trykker på A, så gik jeg bare mod højre. Og jeg trykker på D, gik jeg mod højre. Tænkte jeg, hvad satan, er der måske noget med indstillinger? Fuck, det var ikke så godt. Prøv bare igen. Der er ikke nogen. Uish. De er alle sammen herovre. Shit. Kom så. Ja. Der er en heroppe. Ned her. Det var bare flag i jorden. Jeg er lidt snottet. Jeg tror den trillede, mand. Jeg står en der. Ja. Where? Der.
Det var det skrald. Ej. Jeg synes de... They're hurting. Keep hitting them. Undskyld, jeg tog ham, mand. Jeg havde brug for ham. Online. Wow! Friendly UAV above. Nej. Altså... Jeg får minuspoint helt klart, altså. Så døde han ikke, og gå ind og nej for mig. Amen. Kan jeg blive mere dårlig, eller hvad? Så kommer han for... Jeg havde ikke også set ham. Vi synes bare lige, at han skulle dø. Om det er ja. Dø. Det er ikke også. Det er bare pinligt. Stop om en mate. Gem her, vil du hen. Der er ikke nogen der, vi tager det. Nå. Squad, that was tasty. Vi afslutter så videoen her. Mange tak fordi I gad se med, og ja. I må huske, eller I må meget gerne like og subscribe og skrive kommentarer, hvad I synes om det her, min serie her, jeg er gammel kørende. Og ja, hej hej.